Hvad betyder det, at man nu har det grønlandske flag hejst her i Danmark? Jamen det betyder jo en meget synlig anerkendelse af et fællesskab, som vi indgår i Danmark og Grønland. Så ja, vi synes, det er rigtig fint. Og hvad betyder det for grønlænderne, at det hænger hernede? Jamen altså, når man er i Grønland, så hænger Dannebrog meget tit ved siden af Afalasorput, som det grønlandske flag hedder. Så det er meget fint, at det også foregår i Danmark i den her samhørighed, fordi den samhørighedsfornemmelse har man helt klart flagmæssigt i Grønland. Det betyder rigtig meget. Det er en historisk og en vigtig dag for Grønland, at man også i rigsfællesskabet anerkender det grønlandske flag. Flaget det hedder jo Afalasorput, vores flag, så derfor har det en meget stærk symbolsk betydning for Grønland. Og derfor synes jeg, det er en stærk anerkendelse af Danmark, at man også flager på statslige institutioner og fejrer den grønlandske nationaldag. Flaget det hedder Afalasorput, det betyder vores flag, og det har en stærk symbolsk betydning i Grønland. Altså man kan sige, at der er jo et tæt bånd i rigsfællesskabet, og jeg synes, det er vigtigt at anerkende også, at der er forskellige kulturer, der er forskellige flag også, som også symboliserer den forskellighed, som der også er internt i rigsfællesskabet.